Mit udgangspunkt for den her udstilling, det er at kigge på det rent kunstneriske i den forstand, at jeg kan tale om noget med materialer og motivvalg og måder at gribe forskellige klassiske snit an på i nye variationer. Det at overstyre en farve, det at... Altså, jeg er meget interesseret i, at vi kan prøve at gå ind i de tre enkelte kunstners samtider, og så åbne op, og så se, hvordan man kan få den idé og sætte dem sammen. Man kan konkret se, hvad det er. Det er figurativt. De skrider aldrig hen i det lutter-abstrakte som sådan. Det er et valg, de har gjort op med sig selv, at der vil de ikke hen. Og det er også mærkeligt, men det kan vi komme ind på. Så derfor så glæder jeg mig til at rundvise på Willumsen Museet den 17. november, op og ned og ud i hjørnerne.